here handing out money to very talented young persons here. Of course, I'm very pleased that one of our young talented guy here, Martin Christensen, who is a PhD student here with Søren Keiling as supervisor here, has applied for the Team Foundation and got a grant here. And we will have a small intermezzo now, and we'll do this in Danish, and then we'll come back to the other language later on. So the first thing will happen. Det første er, at vi vil høre lidt om Siemensfonden og Siemensfonden er på en størrelse, og jeg er meget glad for, at du kommer i dag, og gerne vil velkommen til jer og overrække den her pris, men jeg har ikke så galt, at vi først fortælle lidt om, hvad Siemensfonden er. Så, velkommen. Tak for det. Mit navn er Uniker, og jeg kommer som sagt fra Siemensfonden. Siemensfonden blev jo etableret i 1966 og uddelt penge hver eneste år til denne projekter, især inden for det naturvidenskabelige område. Og den mængde penge Siemensfonden har uddelt, den er afhængig af, hvordan det er gået for Siemens-selskaberne i Danmark. I år har fonden haft 400.000 kroner i alt uddeling og har fået 45 ansøgninger. Af dem er der 18 ansøgere, der har fået tilfældige midler, og det er fortrinsvis på universiteterne og teknikerne. Her på Aarhus Universitet har vi også fået et par ansøgninger, og en af dem er fra Martin, og den synes Fondsbestyrelsen, at den var rigtig god. Han søgte om penge til et high-speed kamera, som han kan bruge til projekt, og jeg tror allerede, det er købt, så det her det er sådan mere en psykologisk ting. Så Martin, tillykke med det. Måske kunne du lige fortælle, hvad er det kamera, det skal bruge til? Ja, jamen vi skal faktisk bruge 2 kameraer. Det er jo valgt, hvor du gerne vil det næste år. Ja, men vi arbejder med en optisk fælde, som består af 2 bevægelsesforholder, som vi fokuserer på en koncentreringspunkt, og så kan vi fange den. Og når vi skal finde ud af, hvor godt vi har fanget den her kugle her, så gør vi det ved at se på den bevægelse af den her fælde. Og til at gøre det i 3 dimensioner, så for både en x og en y og en z position på den, så skal vi selvfølgelig bruge 2 kameraer til at finde den simultant. Vi havde penge til 1.